Billedanalyse af Kimi, Victoria og Christoffer. Vi har valgt Den læsende dame på havebænk af Sofie Varenskiold, som er lavet i 1882, har en størrelse på 42 x 51 cm. Genren er romantisk, og det er privat eje, så den er ikke til salg. I forgrunden er der en græs og en sti. I mellemgrunden er der en kvinde, der læser på en havebænk, græs, sti og en busk. Og i baggrunden er der en sti, græs, træer og buske. Maleriet viser grønne lyse sommerfarver med få mørke farver. De mørke farver vises mest i baggrund af maleriet. På maleriet ser det ud til, at hun har dubbet eller lavet små penselstrøg. Maleriet er malet med oliemaling. Maleriet forestiller en kvinde, der sidder og læser på en havebænk om sensommeren. Hun har en skyggeparaply og en buket blomster ved sin side. Maleriet fremviser en rolig stemning, der passer til aktiviteten at læse. Det første man får øje på er den læsende kvinde og stien, der løber igennem parken. Maleriet er portrætteret i normalt perspektiv, som skal ses som om personen ser på maleriet. Maleriet er super total, fordi du ser kvinden i fokus, hvilket også gælder parken omkring hende. Billedet kan deles ind i det gyldne snit, tværsnit og aksesymmetri. Det gyldne snit er, hvor du inddeler billedet i 9 forskellige bokse, hvor den midterste er det første øjet søger hen imod. Kvinden befinder sig i de 4 nederste i venstre hjørne. Kvinden går imellem 2 snit. Tværsnit er, hvor du deler billedet op diagonalt. Dette billede deles op, så du ser den læsende kvinde i det oppe venstre del og parken i den nedre højre del. Du har en akse lodret og vandret. Disse repræsenterer således at være midterpunktet for maleriet. Dem kan man benytte til at dele billedet op og finde en slags symmetri i, hvordan maleriet er opstillet. Dette maleri kan man se, at damen, altså hovedobjektet, går i symmetri med den vandrette akse. Dette betyder, at hun befinder sig midt i billedet uden at skabe ubalance. Man kan se ud fra damens kropssprog, at hun føler sig afslappet og tryg. Maleriets titel stemmer overens med maleriets indhold. Den lyse forgrund er parallel med den mørke baggrund og damens kjole. På den venstre side af billedet går den fra kold og frodig til varm og falmende.